Vidste du, at 4 brødre engang stjal $3 millioner fra et tog og næsten slap helt fri? Willis, Doc, Jess og Joe Newton voksede op fattige i Texas. De valgte en anden vej. I 5 år røvede de banker på stribe. Professionelt, roligt, uden unødigt blodbad. Men i 1924 tog de det store skridt. Med hjælp fra en korrupt postinspektør på indersiden, stoppede de et posttog i Illinois og tømte det for $3 millioner. Det var det største togrand i amerikansk historie. De blev fanget. De kom i fængsel. Men her bliver historien anderledes. De slap ud efter få år, og i stedet for at leve i skam, levede de videre som folkehelte. Willis Newton gav interviews helt op i 90'erne. Han sagde, han følte synd for bankkunderne, men ikke for bankerne. 4 brødre. Det største togrand nogensinde. Korte straffe. Lange liv. Ingen fortrydelse. De fleste forbrydere ender som en advarsel til andre. Newton-brødrene endte som en legende.